Så starter den. Ja, perfekt. Altså, skønt, altså. Velkommen til. Det er en ny Let's Play, som er en ny serie, som jeg kommer til. Det er, hvor jeg skal bygge på et hus. Og hvis I kan bemærke det, så har jeg fået nogle ting op her. Mit navn står lige over min pil her. Og så er der noget med subs og følge her. Så vil jeg, når I abonnerer eller subscriber inde på vores YouTube-kanal, altså mig som jeg hedder Victor, og Tobias, min ven, så kan I, står I op her, og så må jeg også gerne sende billeder til os, og så vil de komme op som et billede, så sådan jeres billede kommer op her. Og I kan alle sammen sende, og de kommer bare til at bladre rundt sådan, så det for, ja. Men lad os komme her. Altså her kommer jeg snart til at stå, når I subscriber. Her oppe, lige over her. Ja, når jeg sender nogle billeder, så kommer det op der. Så ja, det er jo det. Skal vi i gang. Vi laver en kæmpe bygning. Og vi laver det ud af fedtul og sol. Og så skal vi bare i gang. Faktisk, der vil jeg gerne lige lave på 1 og 2. Og vi skal bare finde et sted, hvor vi kan lave noget kæmpe. Så, nej, nu kan man nu til os. Where is it? Nej, vi tager bare en ny. Limmer. Nej, den er for gammel. Nå, ja, vi skal have bygget alt for lille område. Vi skal have et stort område, vi kan bygge på. Fordi huset, det kommer til at være bare så stort som du. Du er slet ikke fattig. Unlivable. Det bliver halvdelen af verden. Okay. Det går på, hvor mange episoder jeg laver. Så mange episoder jeg laver, så heller ikke af det. Tror jeg ikke. Jeg er også i gang med den anden Minecraft Let's Play. Hold kæft, der er jo mange træer. Ej, det gider jeg ikke. Så ved hvad? Det er lige før jeg bare overvejer at brænde det hele væk. Vi starter bare ud her. Endelig. Ja. Så fjerner vi lige alt det her. Upsi. Perfekt. Og jeg er lige glad, det bliver nok pissegrimt, men altså, hvis jeg skal nok også pisse stort. Whoopsie. Den er bare fyldt op med vand.
Hold da fast, det bliver stort. Det er bare, hvor jeg bygger. Bum. Jeg kommer ikke til at snakke om så meget umiddelbart. Det er jeg bare bygger. Bum, så der. Hold fast, det blev kæmpe. Bum, så der. Op til. Det bliver en pisse stort ind. Bare allerede. Og så bliver det delt op i episode 1, og så videre. Nå, nej, nu kommer jeg. Der går nu ned, sådan der. Hold lige, hvad har jeg den på? Flot, hurtigt, maksimum, smooth gliding. Så jeg sætter den her ned til 8 tons, ja. Gå væk. Det er lortedyr, sådan der. Har en lille idé til. Det ser jo dumt ud, at den bare. Det bare hænger sådan og flyver sådan her. Det er derfor, jeg har tænkt mig at lave et eller andet. Men det er sgu ikke helt. Men det går nok, altså. Det skal i hvert fald bare blive pisse stort, altså. Når jeg mener stort, så mener jeg stort. Og det er også pisse flot, det her, altså. Hvad er det ikke sådan her? Time set day. Set time day. Set time. Ej. Eller hvad? Hvad nu man går ind i for, at man kan. Nå der. Nu får det til. Time set day. Set time day. Time set time set day. Der sådan der. Så fandt jeg ud af det, du. Cirka. Bum. Sidste boks skal vi ikke have med. Og det er den heller ikke her. Good job.
Det er vel sådan. Men for det så godt den. Det kommer til at være alligevel. Der kommer alligevel til at være noget her så. Ja, nej, det bliver hvidt. Alvorligt det. Nej, hvor det bare smukt det her altså. Hvis I ikke kan høre det, så mener jeg det var overhovedet ikke. Lidt der. Så skal vi bruge trapper. Trapper. Okay, vi skal bruge. Den er jo lige den vi skal bruge jo. Det her bliver gudsmukt altså. Og hvis I undrer jer for, hvorfor jeg lige gør sådan der en blok imellem, så er det fordi, at jeg bygger. Jeg kan lige vise glødesten. Jeg skal bruge glødesten, og så skal jeg bruge. Nej, eller. Det vil jeg heller gøre faktisk. Men så vil jeg sætte dem i uld. Nej, brænder uld ikke. Prøv lige så søgt. Det skal jeg faktisk lige få at vide faktisk. Først, for hvis uld brænder i det, så det bare lige. Jeg ved faktisk ikke, så skal jeg bruge flint. En stil, bum. Det er simpelthen den blok brænder. Det gør den. Fuck it. Nå. Så må det jo blive. Bup. Kan ikke sige andet end det her, det bliver skudsmukt, altså. Og så gør vi det samme en gang til. Og nu er det omvendt. Sådan her. Bum, så der. Ja, se det her. Det er jo gudsmukt altså. Ups. Nej, sådan der. Den skal slettes. Nå, det skal være en høj. What? Så det skal være en tak højere.
Eller til skallen, ikke? Men altså... Det er hvad jeg vil have. Altså det er den her. Den skal indsat op. Og den næste, den skal bare gå lige ud. Fordi der går det lige op af. Så. Og så skal det gå op af. Bum, så der. Se hvor smukt det bliver jo. Se der, det bliver jo så smukt. Jeg ved ikke engang hvor lang tid jeg har optaget. Nej, det er det fedt. Jeg har optaget 16 minutter nu. Lige meget. Så lige det sidste. Bum. Nej, fejl. Nej, fejl igen. Se hvor smukt det bliver jo. Skal jeg også lige gøre her. Hold fast. Vi har lige nået meget alligevel på 16 minutter. Ja. Skru lige ved. Upsi. Det betyder vel også, at jeg skal have den ned til her sort. Sort. Hvidt, hvidt. Det ser skide dumt indvendigt. Og skide dumt udvendigt. Så gør sådan der. Udvendigt så det pisse godt ud. Fordi det skal passe med den. Og fuck, det er udvendigt, vi skal bruge det mest. Nej, det kan vi jo sgu ikke engang. Nå, men så må det... Det er sgu ærgerligt, fordi... Nå. I don't care. Desværre. What? Det hele, altså. Det bliver så fint. Det bliver så fint. Skal det være... Hvordan bliver det så? Ser det så ud nu? Det bliver det fint, altså skal jeg lige så godt slette den her nu. Nej, for det kan jeg godt lide, der. Bup. Og bup. Og bup. Nå, måske skal jeg lige lave det her færdig.
Bum, så der. Hold fast, det bliver jo bare verdens bedste hus, altså. Nej, det bliver jo fantastisk, altså. Jeg vil fandme ikke sige, at det er dårligt. Okay. Nu har vi optaget 21 minutter. Ja. Så vi ser, hvad vi har lavet. Bum. Vi har faktisk fået lavet, eller jeg har nået at lavet meget. Jeg har nået at få lavet det her. All this shit her. Og det plejer at blive skideflot, altså. Men det vil jeg sige GG til. Og så ses vi. Vi ses.